Hej YouTube! I dag skal vi spille noget Slender. Og det er min store... Og i dag er det min store søster, der spiller Slender. Jeg vil gerne sige hej. Hej, jeg er fucking god til at spille Slender. Jeg skal først finde det der grimme træ der, for hvor det første papir der på. Ja. Det er der, det træ der. Hvordan er det, man løber hurtigere? Det går på shift den her over. Det skal du bare... Ja. Okay, hvor er træet henne? Det derovre. Og hvis du tager sæden, skal du høje. Og fuck det træ der er på den anden side, den er mega meget anderledes. Er det fordi han er her? Ja. Nej, jeg er ikke bare rundt. Help me. Sådan, først nu kommer Slender. Er det virkelig klart med Du her? må ikke kigge på ham. Hvorfor løber jeg ikke? Det er Hvor er hun? Hun er for pustet. Ja, hun er vildt dårlig form. Ja, det må jeg også sige. Det er ikke hun er lige han er bag mig. Da jeg havde noget med 5 sædler eller den, ikke? Og så går han rigtig slut, går han sådan her. Om bag en går. Og det var fucking scary. Okay, kom nu. Hvis du ser mig til start, du må ikke kigge på ham. Victor, jeg ved det godt, jeg har spillet det før. Jeg ved godt. Det er Jeg har aldrig noget videre end til første papir. Jeg dør altid. Ej, fuck, hun er dårlig, mand. Ja, hun er dårlig i form. Hun burde spille noget fodbold. Nej, nu er han. Gå lige dig om igen, jeg kan... Nej, jeg har ikke lyst til at se på ham. Han er sikkert væk nu. Shit! Kom nu! Løb! Okay, fuck man, du var griner. Okay, hvor er det næste papir henne? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke en nybelig. Jeg har aldrig nået videre end det. Nej, jeg har noget videre. Har du det? Ja, jeg er nået til side 4 eller noget. Så kommer han. Så når man er nået til 3, og så spawner han foran der, så han kommer foran der. Okay. Det er lidt uhyggeligt, ikke? Men er det alle sammen på træer, eller hvad? Det er på et eller træ, der ser anderledes ud end de andre. Det sagde ham der Thijs der til mig. Vi skal lede efter, det er sikkert store. Vi skal lede efter et træ, der ser anderledes ud end alle andre træer. Det var det træ, det var Det ved jeg godt, det ved jeg godt. Og Slender derovre. Det på hende. Nå, du må ikke kigge på ham. Jeg ved det godt, sgu da. Jeg så ham jo lige først nu. Ja, Okay, find nu lidt om træ. jeg tror, du skal gå. Vil hun gerne dø, eller hvad? Ja, det tænker jeg også. Ja, hvis du skal... Derovre sådan der er der også sædler på dem her nogle gange. Det er ikke altid hyggeligt, at man sidder 3 går, så går han bare rundt derovre, så hvor man er. Ja, der er ikke, så vi kigge om, hvis man har fundet med 5 sædler. Det er bare godt færdigt så. Fucking den er bedre, meget bedre spil. Derinde. Der. Jeg så den godt. Okay, okay. Hvad står der? Cancel Run. Det er fandme ondt nok, at hun ikke kan løbe, men hun kan faktisk sætte en sædel op, okay? Ja, det kan den. Og igen? Ej, fuck, hun er dårlig, mand. Hvor er det hus derhenne? Det kan jeg ikke. Er lang tid siden, du har spillet Slender sidst? Nej, det var i går. Nå, okay. Nej, katten den må ikke være her, hvor den hopper op på skærmen og den nej, ikke op på skærmen. Det er overgår. Jeg kommer lige igen. Gå nu. Og hvis han er sød, og du skal dø, ikke? Så kommer jeg ind, og så gamer jeg dig. Jeg tror, jeg gik forkert op. Kom helt ud. Ej, nu stopper hun simpelthen. Er det noget der? Walking food. Nu sidder du og griner, ikke? Fordi der så kommer han bare skrine op på skærmen eller sådan noget. Ja, det. Nej, jeg har aldrig set den walking food. Fuck. Jeg ved ikke, om den er. Pas på. Kig lige. Hold da. Nej! Jeg så der! Ej, nu står hun. Nu kan jeg ikke løbe mere end 1 meter, jo. Det var altså. Jeg kan ikke mere. Nu skulle han være et eller andet der. Omvendt i stedet. Pas på, han har altså med sig gennem til sådan en sådan der om bagved. Det tager ikke godt. Ja. Den har ikke. Men det sidder den heller ikke. Der er væk. Det er sådan, okay. Ej, nu stopper du simpelthen. Ja, du ved godt, hun hopper over hegnet og selv gik derind. Hvorfor gjorde hun det? Det ved jeg ikke. Man kan jo høre, hun hopper over hegnet.
hvor man kører inden starten af spillet. Jeg tror, det er dem med, der er nogen, der har tør du at komme over her, hvor man siger slender, ja, der er også hernede et eller andet sted, der siger man, at det skulle der være. Altså. Det er ikke altid, de spawns lidt random. Ej, kom nu, gå. Jeg har også tænkt mig at stille, hvad hedder nu, på et tidspunkt, så skal jeg lige spare nogle penge sammen. Der er en hed der. Ja, der er faktisk. Og så er han sikkert lige for enden af tunnelen, eller sådan noget, så var det. Så hvad hedder nu, så har jeg tænkt mig at købe Amnesia. Amnesia, ja, det skulle være vildt hyggeligt. Ja, det har jeg tænkt mig på et tidspunkt. Always watches, no eyes. Scheisse! Han er her altid. Han kigger altid på en, men han har ingen øjne. Nu er det bare afsted. Ja, hvor ulækker det bare. Han kigger på en, men han har ingen øjne. Det er det. Han er sådan lidt scary mand, ikke? Det er bare en anelse. Du kan... Nå ja, det er faktisk underligt. Du kan ikke høre lyden, men jeg hører det. Ej, jeg kan godt høre den lidt, ikke? Det er mere uhyggeligt. Jeg har tænkt mig også at spille det om natten. Måske der vil klokken 12. Ja, det tror jeg, det bliver lidt hyggeligt. Ja, det er lidt. Der er en gyserfilm lige inden. Der er sikkert noget derovre. Ja, men jeg kan... Der er nogen, der har set, de bliver stok over bilen. Hvor der er lige oppe bag bilen. Shit. Det er ikke altid, han er der. Er der ingen tid? Det er ikke også fint. Okay, det er farligt, hvis du ikke kigger på, han kan også vende folk om. Okay, der er han. Shit, jeg fucking ikke chok mig. Skal jeg sige, at jeg giver 10 kroner, hvis du får oversædet mig? Ej, det gør jeg ikke. Men jo, det siger det gør jeg med på. Okay. Det er bare sådan. Hvis du får det, ikke så sikkert. Min søster kan kæmpe på et slender, men det kan jeg ikke. Så. Ja, nu kan jeg jo løbe på noget fucking dårligt form. Derinde. Der er nogle steder. Eller der er altid klar. Ej, kom nu, det her, det går jo... Altså, Tyson-spil, det gik vildt meget hurtigere. Det var virkelig vildt lang tid af det. 6 mand. Nej, det er på grund af... Nu er jeg stadigvæk sådan... Det gør lidt mere også. Ej, jeg bliver pisse bange, hvis han står derinde lige pludselig. Jeg skider i bukserne. Så skider de i bukserne, der er noget at skide i, eller hvad? Ej, det har jeg hørt en sag, og der er en spil slender, som kommer foran skam, så skider jeg i buksen, som jeg allerede skider i. Så for sjovt sagt, det var, han var okay gammel. Det synes jeg, det var mega sjovt for mig. Han er helt sikkert omkring. Ej, nu lad bare være at sige sådan noget. Du har jo... de kæft, hvor er det. Hvad så du på flere henne? Der er nogle inde i huset, der er nogle små rum i huset. Man kan bare... Du er meget stok, hvis han kommer der. Du kan godt bare... Hvis han kommer der, kigge ind mod muren. Ikke kigge på ham. Du får en chance. Så står der inde til os. Det er han ikke. Ja, han der. Det var en stol lige der, mand. Det er mega hyggeligt, ikke? Åh gud, jeg tror han står her. Det er i hvert fald Jeg hyggeligt. kan se, jeg kan se. Du kan godt få smidt bare helt sikkert, ikke? Ej, det er en vej ud, det her. Jeg skal ikke ud. Nej, jeg skal ikke. Nej, jeg skal ikke ud. Nej, du er ikke det. En vældig stol. Og der er også meget blod derinde. Er der? Ja, det er der. Der er blod. Ikke sådan. Der var en sådan. Hvor? Der. På Voldlås. Hvad siger du? Han følger efter en. Hvorfor kan jeg ikke tage den? Skal jeg tælle på? Nej. Victor, har du nogensinde lavet så langt? 5 sædler. 5 sæder. Kom du ud. Ej, hvad nu? Gå ud. Jeg kan ikke gå ud! Så. Det skal være skidt der. Og nu skal jeg bare ud af det hus, godt, fordi nu er der ikke mere herinde. Ej, fodspor. Fuck. Det er en stor fodspor. Han er stor ben. Scary, ikke? Ja. Det var da det ene år, jeg ville gøre det. Ej, det er sådan et spil, man godt kan se, hvis man gad godt være, men man keder sig, så kan du godt. Så for at være daglig på Action Pack, det er meget svært at skrive subscriber, skrive hvor du bor. Så hellere gå ind og skrive YouTube og skrive videre nu, dem der kender Mediafire, hvis man har downloadet derfra, skriver du bare slenter game, download Mediafire, så er der et link nede i description, ikke til
spillet, men på alle mulige andre videoer. Og folks videoer, hvor de nu har sat slentet ud, hvor de vil down selv, og så har de bare sat det ud til Mediafire. Det er ikke noget ulovligt Mediafire, det er, hvor du kan ligesom uploade. Det er ligesom stedet, hvor du kan uploade alle dine filer. Kun én fil kan du uploade ad gangen. Det er en marken med en fil. Du ved godt, jeg overhovedet ikke vil læse noget af det, du sagde der, ikke? Ja, jeg ved godt, det er også til YouTube, jeg fortæller det. Hvor mange er de, der ser dine videoer normalt? Det ved jeg ikke, jeg har ikke rigtig for. 5 eller hvad? Ja, 5 views. Yes! Ej, det er slender, ikke? Og der er mange, der jeg gad godt, ligesom mig, jeg var helt vildt med slender, der på gamle computer, hvor jeg gamle. Ej, seriøst, det går fucking langsomt det her, mand. Ved du, hvad nogle af de andre der henne? Hvad siger du, så står det lidt kort? Og der er på grund af anden gang, jeg har prøvet at spille det. Jeg synes, det er godt. Fordi det går godt, ikke? Men det sad også virkelig underligt, da jeg skulle spille, så spillede jeg på sådan en bærbar, og det var mega dårligt. Men det gik meget hurtigere. Men nu skal du også tænke på, at vi optager. Det tager ikke så meget. Ja, ja. Vi optager. Jeg er lige når hun er sådan hele tiden betalt i pustet. Altså, ej. Der har vi været inde. Der kan vi bare sætte det igen. Prøv at kigge bag dig. Nej!